ja, vi har den her sætning, jeg bader i søen. Slap ved. Og det her har vi jeg, eller hvad bader, det gør jeg. Hvem bader, det gør jeg. Så jeg bader, det er udsagnsledet, og så har vi jeg, det er grundledet, og hvad bader jeg i? Jeg bader i en sø, så det er vores genstand. Og så skal vi så analysere sætningen, og det har vi jo lige gjort. Og ja, så ændrer vi den til tysk. Ich bade, og så har vi altså i her, og sø, i det her tilfælde, der er det faktisk dativ. Det kan styre både akkusativ heroppe og dativ. Men det styrer dativ her, fordi at sø, det er et meget småt område. Så det skal være dativ. Og hvis det var et stort område, så vil det være akkusativ. Ja, så går vi ind og ser i, det er enten n eller m. Og hvis det er m, eller hvis det er dativ, så skal der stå m. Og det har vi så her. Og så har vi så sø i søen. Og så skal vi ned og finde sø, det styrer. Ja, det tjekker vi lige. Sø, det styrer maskulinum her. Så ja, så går vi herned med maskulinum, og så finder vi dativ, så skal der stå den. Men i det her tilfælde, så har vi faktisk allerede lavet den, så vi skal bare sige se. Og det er fordi, at der er noget med, der er noget, der hedder sammentrukket forholdsord, og i det her tilfælde, hvis der står i, eller n, som det er på tysk, n dem, som der skulle stå her, fordi vi fandt ud af, at det var maskulinum, og det var ud fra dativ, så kan man faktisk trække dem sammen, så det hedder m. Og det har vi så her, mc. Det var alt herfra. Bum.